Hej Smitter, det her det er fra den 22. januar, og jeg synes, der er sket gode ting. Du står godt til bolden, det har du selvfølgelig gjort det meste af tiden. Du har, øh, har været bedre i den seneste tid, og i den her gang her, synes jeg, du har været bedre på det her med ikke at falde så meget sammen og falde tilbage. Og det er rigtig godt at se. Det var noget af det, der blev kæmpet en del med, eller hvis vi ser lidt længere tilbage i hvert fald. Og det er som om, at det har du fået flyttet en del på. Øh, Går lidt i stå på vej ind igennem her, øh, kunne vi lige se også, men det var sådan set ikke det, vi havde fat i. Vi havde fat i, at armene de vandrer lidt langt på vej tilbage. Det gør de, fordi at skulderbladet her, dit venstre skulderblad, det har det med at flytte sig lidt i forhold til, hvor det skal sidde og starte med at sidde. Øh, og når det flytter sig derud, så vil armen kunne forsvinde langt, uden at du har mulighed for at stoppe den. Øh, så det vil sige, at du skal arbejde i at få det her skulderblad til at holde sig mere samme sted, som det starter. Øh, og hvis det kan holde sig på plads, så vil du have mere styr over, hvor langt armen kommer tilbage, og du vil kunne stoppe den tidligere. Her sving uden bold her, hvor du svinger tilbage. Vil jeg sige, den er væsentligt bedre, den her. Og det, som vi så snakkede om, at du, du skal faktisk have en fornemmelse af, når du strækker ud her i armen den vej her, eller ja, armen skal strække ud den vej her. Men det er ikke for at nå så langt ud som muligt, kan man sige, fordi hvis du har en tanke om, at du bare skal nå så langt derud som muligt, så vil du også lade skulderbladet glide lidt ud, fordi så, så kan man egentlig fornemmelsesmæssigt nå længere væk, og det duer ikke. Vi skal kunne holde skulderbladet på plads, og så med skulderbladet på plads, så skal armen så kunne strække ud i den retning her. Øh, og det var så det, at træningen gik på. Vi kan se den her, hvor den er, uden bold, og så har vi en med bold, hvor de får lov til at flytte sig lidt længere. Øh, så der er noget træning i det, og det kommer til at føles som noget meget kort sving, vil det nok gøre. Og ja, men du træner godt med det, Smilla, så det skal nok flytte sig. Og ja, glæder mig til at se næste gang, hvordan det ser ud. Vi ses.